Så guys, velkommen til dagens video. Det her er den absolut første vlog, jeg laver med det nye kamera, som jeg lige har købt her. Og lige nu der sidder jeg inde på mit kontor. Du kan se min gaming computer bag ved mig. Min laptop, som jeg sidder og skriver e-mails på, er lige her. Og lige herover der er en kaffemaskine, som jeg naturligvis bruger hele tiden. Min kæreste, hun plejer at sidde lige her og arbejde. Og her er en af stuen. Alright, på vej til træning. Sådan. Og som sagt, så kommer jeg til at træne med bryst i dag. Boom. Du kan se, det her kamera, jeg har købt. Sådan et Sony RX100. Og så det nummer 3. Det bliver altid spurgt, hvad det er for et kamera, som jeg filmer med. Så det er det, som jeg filmer med. Og så har jeg købt sådan en lille fod her også. Sådan en gorilla pod, tror jeg det hedder. Touch the ground and it feels like I can see the sands on the horizon every time you die. You are not around. Og det er lige indkommet til Lotte Gym. Og vi er totalt klar til at træne bryst. On some chill shit, we go 0 to 100, nigga, real quick. Baby on that rap to pay the bill shit, and I don't feel that shit, not even a little bill. Fuck all that Drake, you gotta chill shit. I be on my little mouse drill shit. Fuck all that rap to pay your bill shit. Yeah, I'm on some rappers pay my bill shit. 0 to 100, nigga, real quick, real quick. Whole squad on that real shit. 0 to 100, nigga, real quick, real quick, real fucking quick, nigga. 0 to 100, nigga, real quick. I go 0 to 100, nigga, real quick. I go 0 to 100, nigga, real quick. Real quick, real fucking quick, nigga. Lesson, man, I had to grow up. That's why I never ask for help. I do it for you niggas and do it for myself. I go 0 to 100, nigga, real quick. Real quick, whole squad on that real shit. 0 to 100, nigga, real quick. Real quick, real fucking quick, nigga. 0 to 100, nigga, real quick. 0 to 100, nigga, real quick. I go 0 to 100, nigga, real quick. Real fucking quick, nigga. Vi ses. Det var den træning. I'm out. Det var virkelig, virkelig en god træning. Jeg ved ikke, om du kender det, når man virkelig har haft en god træning. Man tænker, damn, I nailed it. Sådan her lige nu med den her træning. Det blev færdig med min træning. Nu sidder jeg og spiser Frosties, og jeg havde lige nogle rester af guldkorn. Så nu skal jeg også lige have spist. Og jeg får resten ting, jeg gør. Hver gang jeg har mad foran mig, tager jeg, lige så når jeg er færdig med tyk, så tager jeg altid en ny skin i munden. Og jeg spiser altid så ekstremt hurtigt.
hvilket min kæreste nogen synes er pisse irriterende, fordi jeg er altid færdig, du ved, efter 2 minutter, og hun sidder og spiser et kvarter. Så det er skide hyggeligt at være hende. Men jeg elsker mad lige for tiden. Og i hvert fald, så er det her min mad efter træning. Og skal bare lige finde noget protein, og jeg tror, det bliver en form for kød. Eller et eller andet, ikke også? Og nu vil jeg gå ind og arbejde. Jeg har masser af mails, jeg kan besvare. Jeg har masser af potentielle kunder, jeg skal ringe til. Og så skal jeg kigge lidt på Instagram. Og ja, så ved jeg ikke lige, hvad jeg skal lave senere. Men det finder vi ud af. Har han fået en ny, sej klient på hånden. Han er mega fed, ham her. Og i morgen har planerne klar til dig omkring min 18-19-tiden, ikke også? Okay. Super. Har du nogen som helst spørgsmål nu, inden vi starter, Mike? Og endnu en gang velkommen på holdet. Vi snakkes, Mike. Okay. Hey. Og det var endnu en mega, mega fed. Jeg elsker at tage fede, seje, dedikerede klienter ind. Og det er faktisk et spørgsmål, jeg altid stiller folk. Det er, hvis jeg laver de planer her, ikke også? Har du så tænkt dig at følge dem? Har du virkelig tænkt dig at følge kostprogrammet og træningsprogrammet? Fordi ellers synes jeg ikke, vi skal arbejde sammen. Og det er virkelig en ting, jeg går op i. Jeg tager kun folk ind, som der faktisk har tænkt sig at følge programmet. Og seriøse. Så det er det, jeg skal sidde og lave de næste par timer. Sidde og ringe til folk, at der er interesse for forløb. Og her om en time, halvanden, så tror jeg lige, jeg vil gå i gang med at følge op på mine nuværende klienter. Og hele dagen i morgen skal også bruges på det. Så det vil jeg gå i gang med nu. Så let's get busy. Så guys, så er jeg blevet færdig med dagens arbejde. Og nu kan jeg endelig sætte mig til at slappe af. Jeg skal snart i seng. Jeg er sådan en gammel mand, der går tidligt i seng. Så jeg skal lige at spise mine 2 sidste måltider. Her kan du se en af dem. Jeg har noget protein, rugbrød med noget fedtfattig ost. Med noget kylling. Og sådan 2 måder spiser, der er cirka 40 gram protein. Og så skal jeg lige have noget hakket oksekød, inden jeg går i seng, og det er det. Så har jeg haft en velfortjent, og jeg vil selv kalde en ret succesfuld dag. Hvis, at du vil være så sød at skrive til mig, eller i kommentarfeltet, dele med mig, hvad du synes om de her vlogs, og hvilke ting du godt kunne tænke dig mere af. Også hvis der er nogle ting, at du kan tænke dig mindre af. Fordi så ved jeg sådan nogenlunde, hvad for nogle ting vil være fede at filme i løbet af dagen. Også så jeg kan få noget inspiration for dig. Fordi nu fortæller jeg en ting. Jeg laver altså ikke de her videoer for min egen skyld. Jeg laver dem altså, fordi jeg elsker at motivere og inspirere. Du ved. Så det er derfor, jeg gør det. Så vær sød. Del din kommentar med mig. Og hvis du også er super sød, må du meget gerne smide den en thumbs up. Du ved, jeg appreciate virkelig alt det love, jeg får for tiden. Så nu tror jeg, jeg vil slukke kameraet, spise min ostemad færdig. Og så tror jeg, jeg vil lægge mig ind på den her sofa her. Og se noget Netflix og smide benene op. Vi ses i morgen.